alle rein. Dränge. Du merkst ja selbst, wie ich dich komme. Ja. Lip, måske. We have the location of the first pod. Ja, der er bare rundt her alene. Hey, hvem er her på mit hold så? Jeg vil have en eller anden. Jeg har ingen på mit hold. Jeg er bare alene. Jeg går ned i den her mudderpøl og dør. Stop, har jo. Det skal da ikke gå ned og dø i en mudderpøl. Jeg er helt alene, mand. I'm a lonely Mr. Lonely. Haha, oh, jeg glemmer mig ikke. I'm a lonely. Jeg kan tit dræbe mig selv på det der. Der er fire kampe, der nakker dig. Jeg er ikke død. Det var nu, eller ham der prøvede på at nakke dig, og det var okay. Nu til. Ja. Og så kommer der en dernede fra. Hvor alle mine venner, mand? Alle mine venner. Nå nej, jeg har ikke nogen, jeg er helt alene. Mig og mine venner, stop. Mig og mine venner. Vi løber rundt dernede i Kan man egentlig ikke zoome længere ind med den her sniper? Det her en sniper i sigte, der er ingenting. Stop. Hvad blev nakket af? Jeg er traded med en. Åh. Spotter på dig, man siger. Ah, det. Jeg så på dem. Skal lige have gjort sådan, at jeg kan få fat i dit kit også. Ja, det tror jeg allerede er gjort. Nej, jeg bagfra, bagfra. To mand bagfra. Har det. Åh, lige nogen. Åh, oh, oh, oh. Du skal ikke samle den der op. Ja, skyd af dig kraften, dit svin og min. Jeg spawner på dig. Morgar. Lothar. Lothar. Hvad fanden siger det? Jeg ved ikke. Det er I got it, bitches! Ingen ved det. Alle taler om det. He's claiming a point and he's shooting a guy, bitches. Learn. Ah, fuck, jeg knipper dem alle sammen lige nu, mand. Hey, må ikke komme op her, Crazy Dog, det er snyd! Undskyld. Jeg har lige skudt tre mand ned af den der lille korridor, men jeg beskyttede den der. Helt alene igen. Helt alene. Jeg har noget. Crazy Dog, kunne du lide det? Mm. Jeg døde ret meget der. Jeg tror sgu ikke, han er fan. Jeg tog en sniper lige i ansigtet på. Altså, han går forbi. Det tror jeg altså ikke, han kan lide. Det tror jeg. Nu har jeg taget den igen. Jeg har taget den her pot to gange. Hvad fanden laver mit hold på? Ingen ved det. Ingen ved, hvad det hold laver. Alle taler om det. Nu skyder mig selv med en granat, fordi jeg kommer til at bounce på et eller andet op ned i hovedet på mig. Vi har vågnet, vi har vågnet. Wow. Hvor kommer de fra? Wow. Dernede fra. Jeg kan, der er ikke noget med, nogen måde at give rej af sådan meldinger ud. Sådan. Så wow. Det er ned ad bakken. Der er jo ikke noget kompasretninger, jo. Den vej jeg skyder. Du er på den kunne du have mange tracer. Det var fucking her måned til jer. Come at me, bro. I'll wreck you. I'll wreck you all. Get the new pot for me. Vi er allerede på den. Fantastisk. Ja, mit hold er jo dumt som dørmåtter. Den eneste, der har klæbet nu. Wow. Også den eneste, der rent faktisk skyder nogen. Rigtigt. Jeg synes, du whiner lidt lige nu. Hvad fanden foregår der? Prøv at kigge statsene. Det er ikke engang bullshit, jo. Jeg har skudt 8, den næste har skudt 4, den næste har skudt 2, den næste har skudt 1. Det ser lidt skidt ud. Det ser lidt skidt ud. Jeg er bare ligeglad. Jeg carrier dem. Åh, oh, okay, det var jeg ikke lige klar på. Satan. Hold det er fucking sjovt, det her spil. Det er sgu nice. Jeg er fan. Den vil jeg så gerne have, at man kan lave nogle kreative ting. Ja, man kan virkelig lave nogle vilde ting med den. Ja, så når man skyder efter en, så psht, hopper han bare væk nu. Juhu! Du har fucking skjold på Grace Dog, din sweet. What the fuck? Hvordan fanden blev jeg lige nakket der? Undskyld. Nå, okay. Kig ind. Jeg er spawn på dig. Jeg er lige bænder. Åh, oh, sniper. Ah, for helvede, hvad laver jeg? Ingen ved det. Ayu. Det var ikke meget, der skød dig med en sniper. Selvfølgelig var det dig, der skød dig. NEJ! Ah, fucking piss, man. Godt nedkærmet. Booyah! Get the egg! Jeg er nok en thermal.
detonator, what the hell? Ich fucking kill die der Granate da. Get wrecked! Get wrecked, boy! Ja, und man ikke lige kan bounce granaterne tilbage. Ja, yeah, true. Ja, det her faktisk kunne være ret fedt. Ah, pis. Ham der Grievous, han bliver ved med at fucking nakke mig. Han var sgu da irriterende. Hold da kæft, du også. Okay, du går derhen. Au. Wow, shit. Ha! Ved ham, der dræbte mig, han tog min granat lige bagved. Oh, de er gået. Mit hold, de står bare her. Au, hvorfor? Jeg står nu med min hold her. Jeg tager den. Det er jo dumt. Så går de, nu går de op til 20. Ja, de er slået. Fik en eller anden. Oh, der er en lige til venstre for os. Jeg claimer. Det gør jeg så ikke. Hop ud i vandet. Det er sgu da ikke cool, det der. Facestock! Det er guld hamster! Der er jo hamster. Jeg fik det ned på 28. Fuck, jeg fik egentlig meget kamp der. Ja, det var lidt imponerende på, men hvor bare stå der? Fem er nice. Jeg vil have det fucking miskin, hvad der er. Det er sgu rigtig meget. Ja. Åh, oh, fuck. Det var dig hver gang, Ayu. Du er den eneste, der laver noget på det andet hold. Nej! Nej! Ja. Det er fint. Du har lige sat fornuftig turret op og alt muligt, mand. Wow, 17 kills! Det er sgu meget godt gået. Vi sagde med det hold! Most pot defended. Guldhamster. Guldhamster. Altså, det burde altså godt kunne ændre det. Jeg kan ikke. Men der er nogen, der kan huske, hvad jeg face smashede dengang, jeg trykkede min skole ind. Det er fandme sjovt, det her spil. Det er det virkelig. Det er virkelig sådan real. Det er spil, men det er no brain. Og stadig det går. Det var sjovt, hvis vi var på samme hold, som de andre en eller anden.